Der er ikke nogen mennesker, der bor her. Det er jo faldfærdigt. Prøv lige at fortæl, Drøje, bare hvad du tænker om stedet. Kan man bo her? Man kan bare bo her, hvis man er en rotte. Vi er så alle sammen derude, og hjertelig velkommen til en ny video her på kanalen. I dag står vi simpelthen sammen med... Det er jo vores kanal, så ja. Det er jo klart. Okay. Nej, ikke helt okay. Vi står her lige sammen med Drøje, og Drøje han er skræmt fra videre sands. Vi agerer bodyguards, det kan jeg med mig godt lov for. Men nu tænker I nok, Litauen, ja hvad kan man i Litauen? Du kan jo ikke skid. Der kommer nogle indfødte nu, så skal vi lige have respekt. Hallo. Og så forsvandt de. Ej, Litauen er faktisk et rigtig, rigtig fint land. Ja. Vi skal i spa. Venner, vi har faktisk travlt spaget, det starter om 4,5 minutter, så nu skal vi altså bare gå med vores små, vores små ben. Vi går ligesom folk i Litauen. Kan du lave om, bro? Ikke lige nu. Jeg kan godt mærke, at hun begynder at kille alle de rigtige steder. Det er fordi, drøjt ud, vi kommer ind i en baggøde. Det er ikke bare almindelig spa, der er. Vi er i Litauen jo. Hallo. Hej. My granddad had the same. Så er vi simpelthen ankommet til spadet, og vi har simpelthen fået udleveret ikke bare én tøffel, men to tøffler. Altså, vi skal huske på, at vi er jo i Litauen. Det er jo ikke land, jeg har taget til. Drøjer og mig, vi ligger på hotelværelset. Det lyder også forkert. Så siger Pato, 5 minutter af, lige ned og booker noget spa. Og nu står vi her og skal til at sove af, og så siger hun, så kommer hun efter os. Hun kommer og henter os en efter en. Men igen, vi skal heller ikke være så fordomsfulde. Ej, ej. Hvad? Hvad fanden er det her? Hallo. Relax. Relax. Hvad er det her? Vi starter med at komme ind på bare øjenkontakt med 5 damer og sådan nogle lidt ældre litauere og sådan nogle østeuropæere mænd. Men vi er allerede bange der, ikke? Og så siger I, follow me, og så gik vi ned i kælderen sådan her. Jeg vil sige, lige da man kom ud, der var jeg lidt mistænksom på, hvad Pato kunne have fundet på at have booket her i Litauen. Men det her det er vildt nok. Vi har fået vores helt egen spa for 700 kroner i 2 timer. Så har vi hele det her lokale for os selv. Jeg tror, det er meget godt, vi har fået vores eget lokale, for de der damer tænkte bare, det er oppe ad bakken, men nu skal jeg lave bomben. Ej, det tror jeg ikke. Kom, der er lys. Jeg kan ikke have noget på det. Okay, det går bare helt hertil. Okay. Jeg har været lige meget sydpå gennem livet. Nej, jeg har været lidt mere. Så er så lukket døren. Man går ikke bare ind og åbner døren til en sauna. Da det er meget, meget, meget mystisk, der er ingen strøm. Der er seriøst strømafbrud, så hvad der sker? Alt er gået. Altså, hvad fanden laver du? Han åbenbart nok kan ligge der i et par timer. Vi smutter nu. Vi gider alligevel ikke gøre ham mere. Mamma, han er alligevel død. Ej, hvorfor er der sådan en skilt på døren? Det er næsten endnu værre. Ja, det var faktisk lidt sygt. Kan du? Ja. Jeg er køb. Okay, jeg skynder mig. Der stinker herovre. Ved I hvorfor? Det er fordi, at dine sko de ligger derinde. Mor med. Det er lige så godt. Prøv at sige. De dufter godt. De stinker der knu. Det gør de bare overhovedet ikke. De lugter helt nye. Vi har flere gange snakket om, at du skulle lægen, og det er jo ikke engang løgn. Det har vi jo snakket om derhjemme. Mamma, de lugter jo sidste lort. De gik jo over al forventning. Eller jeg havde faktisk ikke nogen forventninger, men det gik faktisk rigtig fint. Hello. Hello. Jeg er på vej ud at køre go-kart sammen med min ven Jonas. Darius. Darius. Nice. Vi skal ud og køre go-kart. Fordi det stadig er Paluks sådan fødselsdagstur, så har han simpelthen besluttet, at vi skal ud og køre go-kart. Så han har ført os hen til det mest skumle go-kart-center, der er i hele Litauen, tror jeg. Det ved jeg ikke, det skulle ligge inde i den der bygning der, og nu er der en lastbil, der vil køre mig ned. Det er faktisk sjovt, fordi lastbiler, alle dem man normalt ser i Danmark, de er fra Litauen. Okay bro, du skal også samle op. Halløj. Halløj. Jeg kan lige så godt sige, som det er. Jeg er den eneste også 3 dage, der ikke har kørekort. Så hvis jeg taber, så har jeg en god undskyldning. Jeg ved, hvor hurtigt jeg selv er. Men det er altså et sygt sted at ligge en go-kartbane. Der er en fucking go-kartbane på 4. etage. Hallo. Hej. This is Jonas. And this is Jonas. Vi skal simpelthen skrive under på, at hvis vi tager vores liv her, så er det ikke deres skyld. But he's a good friend. What do I have to do about that? Det er simpelthen et sygt billede, jeg skal hænge det op. YouTube, we are big in Denmark. Fuck. This was a big one. This was a big one. Go. We'll be right back.
skal ind og se, hvem vinderen er. Shulululululu. Det er jo ikke bare lidt, jeg vinder med. Nej. Dagens bedste tid. Men vi er også de eneste, der har kørt i dag. Fordi jeg ligesom vandt, og drøjer, han er bange, og... Det skal lige siges, jeg er ikke bange, og jeg er ikke noget kørekort, så... Men hvor med, hvad sker der? Drøjer, han er også lidt bange. Men Valu kan få se, hvad den her på. Fordi han tabt, og så skal jeg ind og jagte ham rundt derinde. Okay, mine ører, de er fuldstændig maste. Ej, det tror jeg ikke, jeg kan. Jo. Det kan jeg ikke. Du skal noget, ja. Prøv lige, au! Okay. Valu er faktisk blevet bjørn, en kæmpe stor bjørn. Nu forstår jeg, hvorfor de siger Formel 1, det er sådan en hård sport. De kører bare lige 800 gange så meget. Jamen, det er jo sindssygt. Drøjer, få de arme ned. Du vandt ikke. His family is from Poland. Do you have a good restaurant? We will try to go... Because we also talked about going to a local family and then knock on the door and ask if we could have some food. Where the hotel? Not the biggest one. Are you working in the tomorrow? People. You don't have taxi in the Litauen? Canus Luft Airport? Like the White House in America, this is the Yellow House in Litauen. Thank you, sir. Giv ham hånden, drøj. Det er faktisk, det mener jeg. Giv ham hånden. Thank you, and nice to meet you. Ham taxichaufføren, han anbefalede os faktisk en restaurant, fordi vi tænkte, i går fik vi pizza og pasta og burger, og vi har fået spørgsmål i dag. Så i dag skal vi altså prøve noget lokalt. Og momme, vi er simpelthen på jagt efter en litauensk restaurant. Vi har endelig fundet hovedgaden her i Litauen. Det er jo pista, det her. Jeg føler mig ikke, at du må tage palogrænder på rundt med kameraet sådan her. Men vi er snart ved spisestedet. Ja. Er det lækkert, tror jeg? Hvad er det her? Det er det der løgsuppe. Jeg vil gerne indrømme, jeg tror, vi er de eneste der derinde. Der har vi ham jo. Tror du skal have lidt god mad? Det er sygt, det her. Det er derfor, du gerne vil til Litauen. Jeg skal bare have den her. Du skal have lokalt, bro. Tid så stille. Skal vi ikke bare have en masse forskelligt? Vi vil også på den der kolde suppe der. Mine er det der. De er jo rottefede, det herinde. Hvad vil du helst have ind? Er der noget specielt, du vil have? Den mulige, jeg er i kredsen. Kan du lide rubeder? Nej. Kål og bunden og røde deroppe, det tager faktisk spændende ud. Der kommer den, vores øl. Wow! Det her, der lige kom ind på bordet, det er simpelthen lavet. Hvad var det, hun sagde? På brød? På brød? Altså brød, man spiser. Prøv lige duft til det. Der er ikke alkohol i. Ej, savlen der. Det lugter af gær. Ja. Når man har hældt varmt vand ned i gæren, og så er ikke rigtig at komme videre. Det der. Det er lige noget tyndskede, det der. Det her, det er fandme sygt. De har udhulet brød og smidt ting i det. Okay, men det der sker nu, vi skal smage det her. Skal vi lige hurtigt taste-teste? Skål. Det smager sødt. Ikke engang fordi det er slemt. Man kan ikke drikke meget af det, det har jeg også rigeligt, tror jeg. Det er okay, det kan drikkes. Det er sådan lidt æblejuice-agtigt. Det er polske kartofler, det her. Fordi I putter persille eller dild ovenpå. Ej, for ikke hvad er det dernede nu? Det er en kold rødbedesuppe. Den vildeste ret, de har. Føj. Ej, momme, så stor en bid. Ej. Jeg har jo talt med mig selv, jeg er nødt til at smage alle retter. Jeg er jo kulturel. helt ned i den. Den skal helt ned. Og så også få lidt af fløden på. Ej, er det virkelig ulækkert? Nej, det smager godt. Det hele i munden. Det smager faktisk sygt nok. Det er ikke Superliga, men det smager meget fløden. Det ser sat med klamt ud. Prøv at se de der hvide klæder, jeg ved ikke, hvad det ligner. Det kan jeg ikke. Tag lige en stor bid. Bare prøv, det er jo kartoffel. Det er lever. Ej, ja, det er ikke lever. Det var det for mig. Ej, hvor dårligt det her. Men det er jo ikke sådan noget, man havde købt, hvis vi var her jo. Så havde købt en lækker bøf eller et eller andet. Der kræfter mig ikke nogen, der kan sige, at vi ikke har spist kulturel mad i dag. Altså, vi har jo spist for 20 familier her. Ej, det smager faktisk meget godt. Det der med brødet derovre, ikke? Ej, du har lige siddet og sagt det. Du har svinet det til. Nej, det er jo selvfølgelig klippet ud, jo. Ja. Det smager af mit venstre klunke, altså. Ej, sådan helt ærligt, så er jeg faktisk lidt skuffet. Jeg havde troet, det ville være bedre. Thank you, bye. Jeg vil godt lige høre. I har været i rigtig, rigtig mange lande efterhånden. Hvad giver I det litauiske køkken? Okay, jeg giver det 2 ud af 10 stjerner. Men prisen, den giver jeg fanden ned med 10. Jeg synes, vi skal prøve at finde nogle elløbehjul. Det må næsten være lige så billigt. Det koster 75 øre i minuttet. Det er meget billigt. Okay, man skal jo godt nok have hjelm på. Og jeg skal lige sige, I skal ikke gøre det her derhjemme. Det der kommer til at ske nu. Ja, det er sådan noget, siger vi ikke på vores kanal. Det er lige meget. I også går op af sådan en syg høj trappe på Hawaii. Det er jeg glad for, at vi ikke gør i Litauen. Nej, bro. Det her, det var så hurtigt at køre, når vi kørte go-kart. Det gik sådan her.
Men egentlig vil vi også til at sige for den her video, så tusind tak fordi I gad os med. Vi har haft en fantastisk dag. Vi har været i spabad, der er faktisk ikke noget vi ikke har lavet i Litauen, som man kunne lave. Vi har faktisk prøvet alt. Til gengæld er det også sidste dag her i Litauen, for i morgen der, eller er det? Fordi Paluk han ved stadig ikke noget. Det er stadig mig der har planlagt den her surprise tur, og i morgen der skal vi i hvert fald videre til et nyt sted. Jeg har ingen anelse om hvor vi skal hen, og det irriterer mig faktisk lidt. Og det er jo ikke engang sikkert at jeg skal med videre. Det er værd at den han bliver sat af i halvvejs. Det kan faktisk godt være at vi siger farvel til Drøya i den her video. Jeg håber bare ikke vi skal til et taber koldt land eller et eller andet sted hvor der er 30 grader. Tak bro. Hvis det er sidste tur, så snakkes det ud. Det var hyggeligt du gad være med. Ja. Vi ses over der. Men ja, ellers er der vist ikke så meget andet at sige. Vi ses bare i vores næste video. Adi adi adios. Håber I aldrig, de skal hoppe ind og følge jeres Instagram. Når I ser det her, så hop lige ind på vores Instagram, giv dem noget kærlighed. Gå ind på min kanal, gå ind på deres kanal.